Vi har et kemiprojekt, der handler om sprængstof. Vi skal kigge lidt på sikkerheden bag sprængstof. Hvordan bliver det fremstillet? Vi har valgt at arbejde med RDX, som er sprængstof i IC4. I det her projekt er vi blevet tildelt 6 roller. I gruppen er vi 4 medlemmer. Det vil sige, at Nikolaj han er analysekemiker, Rikke er syntesekemiker, jeg er sikkerhedschef og lovgivningsrådgiver, og Alexander han er PR-chef og sprængstof. Nu skal vi have et nærmere kig på sikkerheden. Det har vi valgt at gøre ved at lave en risikoanalyse, hvor vi kigger nærmere på død og skader på kroppen. Det er de værst tænkelige scenarier, og derfor går vi ud for dem. De kan komme af 3 forskellige ting: eksplosion, ætsning og giftige gas. Hvis vi starter med at kigge nærmere på eksplosionen. Hvis sprængstoffet eksploderer, så bliver der udledt varme, og der kommer en trykbølge. Varmen kan vi forhindre og sikre os imod ved at bruge termohandsker og ved at lave meget små mængder af brændstof. Trykbølgen kan vi også sikre os mod ved små mængder, og så kan vi ydermere gå ind og lave det i et lille beskyttelseskammer, hvor der er sikrede vægge, sådan at alt det, at det hele foregår inde i kammeret, og vi derfor er sikret uden for kammeret. Hvis vi så tager et kig på ætsning, det kan ske ved at vi spilder syre ud over os selv eller andre lokale. Der kan bruge sikkerhedsudstyr som briller, kittel og handsker, sådan at vi ikke får syre på os selv, men at det kommer på udstyret i stedet. Hvis vi så tager et kig på de giftige gasser, hvad der kan forårsage de her giftige gasser, det er en fejlreaktion. Hvis vi nu har målt forkert for store mængder i noget, eller kommer til at komme et helt forkert stof i, hvordan kan vi sikre os mod det her? Vi kan først undersøge teorien, hvad kan der ske, gennemtænke samtlige værst tænkelige scenarier i forhold til en fejlreaktion. Vi kan gå ind og kigge på, hvilke andre reaktioner kunne der ske, hvis vi kommer det her i. Og så kan vi sørge for, at der er udsugning, så hvis det sker, så er vi sikret imod de giftige gasser så vidt muligt. C4 er en forkortelse for Combustion Form. Det er et plastiksprængstof, der i særlig grad anvendes inden for militæret. Det sprængstof, som der findes i C4, er RDX. RDX er et sekundært sprængstof, det vil sige, det er mere sikkert. Fordi det er et plastiksprængstof, er det ekstra sikkert mod stød, varme og meget formbart. Sprængstoffet blev videreudviklet igennem 1960'erne fra et britisk sprængstof kaldet Noble 800 der bestod af RDX, mineralsk olie og elektricitet. Fordelen ved netop dette sprængstof i forhold til andre er dets formbarhed, dets udholdenhed og en sikkerhed, da der kræves en detonator for at kunne bringe det til sprængning. Fire in the hole! Vi er så nået frem til, at vi skal lave nogle beregninger for, hvordan vi fremstiller 1 gram RDX. Til at starte med, så har stofferne i de forskellige bokse her har nogle enheder. Herover i masse har vi enheden gram. Her i molarmasse har vi mol per gram. Og herover i stofmængden har vi mol. De forskellige måder at beregne de forskellige på beregne massen og molarmassen og stofmængden kan vi se herover. Ved massen der ganger vi store M gange N. Ved molarmassen dividerer vi M med lille m, og ved N, der dividerer vi M med store M. Når vi nu har 1 gram RDX, og vi så skal finde ud af, hvor meget stofmængden er for de her, kan vi så slå molarmassen op i databogen for at finde ud af, hvad de forskellige stoffer er, hvor deres molarmasse er. Og der får vi så i alt 142,12. Når vi så har beregnet stofmængden
eller beregne molarmassen, kan vi så finde ud af, hvad stofmængden er ved brug af den beregningsmetode, jeg lige viste jer. Derfor får vi så 0,007. Når vi så går videre i vores beregninger for at finde ud af med salpetersyre og med hexamin, metyl, kreatimin, kan vi så se, at der står et tal foran vores stof. Det skal vi gange med stofmængden af vores RDX, og der får vi så 0,028, fordi vi ganger 0,007 på 4, det står foran vores salpetersyre. Og vi herovre i hexamin, metyl, kreatimin, står der ikke noget tal foran, så derfor ganger vi det ikke med noget. Vi ganger det bare med 1, så derfor får vi så kun 0,007. Når vi så skal beregne molarmassen, har vi så databogen, som vi så kan beregne på de forskellige stoffer. Hvor får vi salpetersyren, der får vi 107,33, og ved hexamin, metyl, kreatimin får vi 184. Når vi har molarmassen og stofmængden, kan vi så beregne massen, altså hvor meget vi skal bruge af hver stof, ved at bruge beregningsmetoden herovre, hvor vi tager molarmassen og ganger den med stofmængden. Vi får så, at vi skal bruge 1,5 gram salpetersyre og 0,981288 gram hexamin, metyl, kreatimin. Plastiksprængstoffet C4 indeholder stoffet AdX. Grunden til det er et plastiksprængstof er fordi det er meget formbart. Dette gør at det er ideelt til improvisationssprængninger. Derfor bruges det også af militært såvel som professionelle sprængninger af bygninger. Dets sprængningshastighed er lig 8092 meter i sekundet. Sikkerheden er høj, fordi det er et sekundært sprængstof. Den høje hastighed gør at det er perfekt til præcisionssprængninger. På grund af at det er sekundært, skal der bruges en detonatorsprængning. Et andet professionelt sprængstof, også kaldet sprængsnor, indeholder sprængstoffet pentrit. Pentrit-sprængsnor bruges til præcisionssprængninger, fordi det er genialt til at sprænge betonpiller over, da det fungerer ligesom en sav. Stoffets sprænghastighed er lig 8400 meter per sekund, som er det samme som 1700 kg per kubikmeter. Den ekstremt høje sprængningshastighed betyder, at det kan forbindes mellem mange sprængpunkter og stadigvæk give næsten en samtidig detonation. Nitroglycerin er et yderst eksplosivt sprængstof, som næsten alle kender fra tegnefilm eller rigtig film, fordi det ofte forbindes med dets ustabile effekt. Stoffet bruges til fremstilling af dynamit, samt det bruges også til hjertemedicin i små mængder. Grunden til anvendelse i dynamitten er fordi svenskeren Alfred Nobel fandt ud af, at kiselgur kunne opsuge nitroglycerin og gøre det sikkert. Kiselguren sammen med nitroglycerinen gjorde, at det blev til en dej, lidt ligesom C4, der kan tåle stød og slag. Nitroglycerin har en sprænghastighed på 7700 meter per sekund. Inden for medicinens verden fungerer nitroglycerin på således måde, at det er karudvidende. Trinitrotoluen, bedre kendt som TNT. TNT minder meget om dynamit, dog er der en lille forskel på dem, hvor dynamit er en blanding mellem nitroglycerin og kiselgur pakket ind i papir. TNT derimod indeholder 75% RDX samt 15% TNT, hvilket gør det meget mere sikkert at opbevare og håndtere frem for Nobels dynamit. TNT og dynamit er gennem tiderne blevet brugt til udgravning af miner og stenbrud. TNT har en sprænghastighed på 6.900 meter per sekund. Til fremstillingen af RDX skal vi bruge hexamin eller mesamin i form af sprittabletter, koncentreret salpetersyre, destilliseret vand, borsalt, is og ammoniumnitrat. Det udstyr, jeg skal bruge til forsøget, er et bæreglas, en glasspatel, en trakt og filterpapir, en beholder til isbad, termometer, blå lakmuspapir eller andet pH-indikator, en elkoger og magnetomrører. Anbring bæreglasset i et isbad. Hæld forsigtigt den koncentrerede salpetersyre i bæreglasset. Nedkøl salpetersyren til under 20 grader Celsius. Omrør mens der tilsættes små mængder af knuste sprittabletter. Temperaturen vil her stige. Hold temperaturen under 30 grader Celsius. Hold temperaturen i minimum 20 minutter.
For at holde temperaturen under 30 grader, tilsæt is eller salt til isbadet. Opret nyt isbad, hvis temperaturen stiger voldsomt. Hvis temperaturen ikke kan holdes under 30 grader, brug eventuelt ammoniumnitrat. Hæld blandingen i 1 liter knust is og omrør derefter indtil isen er smeltet. Det skal dog være muligt at smelte isen. Når isen er smeltet, filtreres krystallerne fra. Bortskaf væskeresterne. Placer krystallerne i en halv liter kogende destilliseret vand. Test krystallen med pH-indikator. Hvis indikatoren ikke viser basisk, gentag punkt 9 og 10. Opbevar de resterende krystaller våde, indtil de skal bruges. Når krystallerne skal bruges, tør dem langsomt og vær tålmodig. Vi skal kigge lidt på entalpiberegning for reaktionen mellem hektamin og salpetersyre, der bliver til RDX. Det første vi gjorde, det var at finde ud af, hvad var H, altså entalpien for hektamin. Den er 120,50,5 cirka. Så har vi fundet den for salpetersyre. Den var så minus 207. Og vi fandt den for RDX, og den var på 48,9. Og enheden for det, det er kilojoule per mol. Vi gjorde så det, at vi først regnede ud, her var det det samme, fordi vi ikke har flere af stoffet. Men i den her sammenhæng, der skal vi bruge 4 salpetersyre molekyler. Derfor skal vi gange med 4. Derfor bliver det i stedet for minus 207, får vi 828, minus 828, som vi skal bruge i vores beregning. Og det var ligeledes det samme for RDX. Det er ret simpelt at beregne delta H. Man tager bare højre side og trækker venstre side fra. Det vil sige, at vi lagde 120,5 cirka sammen med minus 808. Og så trækker vi så det fra de 48. De 48, det giver så en entalpi på 756,4. Ja, jeg vil så snakke om infrarød spektroskopi, og vi har så omkring stoffet RDX, så derfor vil vi forklare lidt om, når vi putter vores RDX ind i et infrarød spektroskopi, hvad det infrarøde spektroskopi så gør. Det den gør, det er, at som vi kan se her på grafen, giver den nogle forskellige udslag i nogle forskellige længder og i nogle forskellige bølgenumre. Herovre på aksen herovre kan vi så se, hvor mange procent af den infrarøde stråling, der går igennem stoffet, vi sætter ind i det infrarøde spektroskopi. Til at starte med her, kan vi se, at 90% giver den kun nogle meget små udslag, som viser, at der ikke rigtig sker noget ved stoffet eller ved strålerne. Ved ca. 3000 giver grafen så et meget stort udslag, og så den går ned på omkring 45-48%. Det fortæller os så, at der er en binding her, som så udslår, på grund af at der kun er nogle få procenter af den infrarøde stråling, der går igennem. Det indikerer så, at der er den her binding her, som den infrarøde spektroskopi forklarer os om, eller fortæller os omkring. Og det gør den cirka ved 2,5. Hvis vi så går længere hen på grafen ved cirka 5, finder vi så, at ved cirka 2,2 tusind bølger i bølgenummer, laver det et udslag mere ved cirka 50% igen. Som vi så kan se, får vi så en binding mere her. Går vi længere endnu, giver den en masse voldsomme udslag. Her kan vi så se, at der er en masse forskellige bindinger, der bliver påvirket af den infrarøde spektroskopi. Det kan vi så bruge til at kigge på vores stof, der bliver puttet ind i den infrarøde
finde ud af, hvilke bindinger der er i stoffet, og dermed indikere, om vi har fået det rigtige stof. Når vi så har taget vores egen infrarød spektroskopi af f.eks. RDX, finder vi så nogle andre, der har lavet de samme forsøg med en infrarød spektroskopi på internettet. Det fortæller os så om, at hvis vores den matcher med en del af de andres målinger, kan vi så garantere, eller kan vi så identificere, at vi faktisk har lavet RDX nede i laboratoriet. Som vi kan se her, at de her længder, bølgelængder, der er der bliver målt her i infrarød spektroskopi, er i ny. Og det finder vi ved at sige 10 i minus 6 i meter. Det giver os så de forskellige længder inden for spektroskopien. Og det er meget let, så derfor er det ny. Så vi måler det i centimeter, og vi næsten ikke kan måle nogen forskel på de forskellige målinger. Hvor vi har beregnet eller lavet vores RDX, vi skal finde ud af, om det er det rigtige produkt, vi har lavet. Det gør vi ved at infrarød spektroskopi. Vi har lavet RDX her på HTX, og så har vi taget over på Aalborg Universitet i Esbjerg for at lave en infrarød scanning af vores produkt. Så vi kan se over på den her, på y-aksen, har vi transmittens i procenter, og ud af x-aksen har vi wave number i centimeter minus første. Vi ser i starten, hvordan vores graf den rigtig laver en masse små udslag i omkring 79 cirka. Hvor den så her ved cirka 3000 laver et voldsomt udslag nedad, hvor den så kan se, at den har fundet en binding, når den infrarøde stråling går igennem. Her begynder den så at gå opad igen, hvor den så indikerer, at der ikke rigtig er noget. Hvor den laver nogle små udslag løbende. Her hvor udslaget går opad, simpelthen fordi når vi har lavet vores baggrundsscanning inden, var der voldsomt mange mennesker inde i lokalet, og da vi så lavede scanningen af produktet, var der ikke så mange mennesker, der forlod vores lokale, og så derfor laver der en udslag opad, fordi der ikke er så meget CO2 i luften. Inden omkring 1000 kommer der en masse voldsomme udslag meget hurtigt efter hinanden, og det er simpelthen fordi, den finder alle de bindinger, der er i RDX. Den her graf kan vi så bruge til at sammenligne med andre scanninger, og hvis vores den er ens med deres, kan vi så konkludere, at vi også har fået RDX. Det kan højst sandsynligt konkluderes, at vi har fremstillet RDX, fordi vores infrarøde spektroskopi mindede om TNT, og det er fordi TNT indeholder 75% RDX. To sekunder, kan jeg lige få noget opfriskning? Tak for det. Har du slukket? Jeg tror ikke, du vil sige tak for det. Så kører vi bare. Ja, det er lige meget. Okay, er vi enige om, ikke? Altså, så laver vi puder, og så fortsætter Lars bare. Nej, det er lige deleted scene. Okay, fint nok. Stop med film. I'm walking on sunshine. Whoa, I got to feel good. Yeah. Skal vi have en ny en med noget kontra? Og helt bære. Hvordan vil det? Han tabte den. Hej.
og velkommen til. Vi skal jo ligesom lære noget kemi. Ja, der gik jo et eller andet galt i vores forsøg her, og som I Kom til at blande nitroglycerin med RDX. Ja, det var sgu ikke så godt. Det er ikke. Så sprang vi sgu i luften. Ja, der er en eller anden, der har lavet noget her på tavlen. Det er nok Peter. Det er min makker Alexander. Det viser så, hvad man ikke skal gøre. Ja, det er det, man ikke skal gøre. Heads up on the receive on. Så har vi stort L. Skynd du bare lige komme ind og kigge på den. Lars! Jeg er ked af det. Er du stig ud af det? Nu er det bare åbne døren derhen. Malle. Skal vi ikke se videoen? Jeg har godt til at trykke optag. Så går med han er. Så det skal bliver I nødt til at skrive, er det vigtigt til filmen? Det er mere sikkert. Ej, ikke sådan. Ja, det bliver ikke. Vi kører mig der. Tak fordi I kiggede med.